Who's gonna bring them a safe production for YouTube? Bottle, Martin. Jeg kan ikke huske, hvad retten hed. Hvad sagde du? Er det lækkert, eller er det godt? Det ser mega lækkert. Sådan. Prøv at se farverne, de træder virkelig godt i karakter. Kom lidt tættere på, Lyon, fordi du er slet ikke inde på blusset. Sådan der, det er udmærket. Kom lige der, hvad kom du i? Sådan der, nu kommer der også lydløg i retten. Det der kylling, det ser kedeligt ud. Vi skal have krydderier i. Prøv lige at se de der Isabella, de farver. Hvad siger du til dem? Sådan der. Det der, det er en lækker ret. Det er spidskål i god tid. Vi skal have karry, og vi skal have salt. Vi kommer en teskefuld af hver. Nu skal vi se, om vi klarer den. Nu kan I fæle. Her har vi fire elever i den samme gruppe. Oliver, tag dig sammen. Uden top. Ikke for meget top. Ja, ja, det er fint. Ja, det var meget salt, okay. Ja, vi skal også have spidskommen, og vi skal have koriander, og vi skal have peber. Ja, det er perfekt. Det bliver jo kogt endnu mere ind nu. Ej, prøv at se. Skal vi ikke prøve at holde panden ind over blusset? En tredjedel er ikke over blusset. Sådan der. I må hjælpe hinanden i gruppen. Kom så. Ikke for meget, ikke for meget. Der skal koriander og spidskommen i. Det her, det er 5 dage fuld fart på med den lækre ret her. Ej, nogle farver. Nå, nu skal vi lige se. Kan hun finde ud af at åbne en dåse? Det er på kamera, Isabella. Hun bruger også, også gaffel, det skyld. Det lykkes. Vi skal have ketchup op i her. Det er ikke ketchup, det er tomatsovs. Eller hakket tomater, der faktisk er. For alt? Det hele. Og ikke helt så højt op, når man hælder fra, så det stænker mindre. Ja, I ved, hvad jeg mener, ikke? Nu kommer der lige med bouillon-tærning om lidt. Vi ses. Alle godt har ødelagt skuffen. Nå, 1 minut til nogle af grupperne skal have det her sris. Har vi brug? Så kan man nu nok bruge forklæde. En forklæde, det er godt. Ja, så Lili næste gang, hun skal øve sig på at holde tingene inde for panden, fordi er du sindssygt. Hele jeres ret ligger på gulvet. Oh no! Det er bare for fat i super. Ja, det går fint. Nu skal I sørge for at få åbnet risposen og få risene op i jeres pande. Det bliver utrolig spændende. Magi. Eller også åbner man posen op i hjørnet, kan man ligesom åbne den. Her har vi 2 grupper, der arbejder godt og koncentreret. De er kun lidt bagud, men til gengæld er maden okay inde på tallerkenen, skulle jeg til at sige, på panden. Det er det ikke dernede. Prøv lige at se. Her har vi en gruppe, der har gjort det flot. Fået al risen op, og så var der en... Ja. Vi skal lige have de sidste ris op. Eller, det vil jeg ikke. Klar vi den. Det er en mærkelig måde, Victor gør det på. Det bliver en lang video, det her. Ej, vi stopper nu. Game over. Lad mig lige høre, hvad siger I om retten? Jeg har smagt. Duften er god. Ja, lurmsmager, kom. Smag det. Det er kylling, det er spidskål, det er simpelthen Victors gamle ris. Det smager godt. Er det ikke sygt godt? Det er så lækkert. Vi venter stadig på karma. Det bliver utrolig spændende. God smag. Det er virkelig godt. Det er godt at høre. Nå, hvad siger I så? Wilhelm slubrer i sig, som om det er noget, han har fået til morgenmad. Det er godt, ikke? Det er meget bedre, end I havde forventet. Det smager godt. Godt, det smager. Det smager okay. Alt for meget tomat, det er okay. Ja. Hvordan var smagen? Der er meget tomat i. Okay, det... Jeg har spist den lidt her. Ja, det er en god ret, og jeg arbejder godt. Jeg kan lide det. Man kan prøve at lave den igen uden tomat. Jeg laver den derhjemme. Det klipper vi ud af.